Velkommen til X-Factor. Byd velkommen til vores næste gæst. Goddag. Jeg hedder Grete. Ja, Grete, du skal lige stille dig hen på exit. Tak. Hvor gammel er du? Jeg er 57. Er du syg? Nej, jeg er ikke syg. Jeg er lidt hæs i stemmen. Den er lidt rusten nogle gange. Nå for søren. Hvad vil du gerne synge for os? Jeg vil gerne give et rap-nummer. Men jeg vil gerne lige stå og varme lidt op, fordi jeg er sådan lidt, så jeg ikke er så rusten. Ja, vi skal altså i gang nu. Det var til min barnebarn Malle. Til hans navnedag. Han var cirka 8 måneder. Så han havde lige lært lidt at kende. Ja, så Og nu 1, skal... 2, 3. Hej, mand, der pludselig var det der. Silke blev men nej. Hej, mand, der pludselig var det der. Silke blev med bare tær. Smil på læben. Hej, mand, der pludselig var det der. Smil på læben med bare tær. Nej, det går ikke. Nej, det duer ikke. Det duer ikke med et rap-nummer, når man ikke har varmet op. Det gør det simpelthen ikke. Så må jeg prøve med noget helt andet. Ja, prøv med noget helt andet. Veronica, og er din blå hat. Din elskling leder efter den i den mørke nat. Din elskling er forsvundet. Ja, tak. Afstemning. Jeg siger nej. Ja. Jeg siger altså også nej. Ja. Det bliver desværre også et nej for mig. Nå, ja. Men det du bare ikke. De gad ikke at have en, der var så rapkæftigt. Så det gad de bare slet ikke. Så det er bare synd for dem. Det var slet ikke andet end, det var ikke en skid andet end gøjl og glamour og penge og tv. Ikke en skid andet. Det var slet ikke den søde, rare, gamle Blackman. Det var bare nedsinger. Ikke noget op. Det er bare ned. Så det gider jeg da bare slet ikke. Det er bare synd for dem. Og vi siger tak til Grete.